Herinde i caféen er Byboskrumbs diætist Anne Ravn i fuld gang med at forberede et måltid til vores superskrumper. Velkommen alle sammen. Skønt at se jer. Efter deres hårde træning, så skal de nemlig konfronteres med den mad, som de faktisk bør spise i deres nye sunde livsstil. Spørgsmålet er bare, om de kan lide den. Jeg er virkelig spændt på at finde ud af, hvad er det, der skal foregå, og hvad er det for noget mad, og hvad er det, jeg skal til at spise, og sådan noget. Og det er jo helt fantastisk. Anne Ravn slås for at få skiftet salt, sødt, fedt og blødt ud med groft og grønt, som gør livet sjovere og lettere. Men man skal øve sig i at spise rigtigt, før det virker. Heldigvis ved Anne, hvordan man kommer i gang. Hvad er det, vores superskrumper skal have at spise i aften? De skal have en 4-retters menu, men så skal de også have en oplevelse af at være på restaurant. At man kan få nogle gode madoplevelser, uden at trille derfra. Den her mad, som du serverer for dem i aften, er det noget, som de skal bruge hjemme i deres egen køkkener bagefter? Det her, det er mad, som de er nødt til at lære at lave. Fordi fremover, hvis de vil holde det vægttab, som de forhåbentlig opnår, så er de nødt til at spise masser af groft og grønt. Og det er det, de skal have i aften. Anne har også været hjemme hos Louise for at se, hvad hun har i køleskabet. Louise, det er dit køleskab. Ja. Ved du, hvad det er beregnet til? Mad? Ja. Hvor er det henne? Hvor er maden? Jeg har ikke handlet. Nej. Hvad skal jeg med mad, når jeg ikke spiser det? Nej. Hvor tit laver du mad? En gang om måneden, tror jeg. Der er heller ikke meget at lave mad af, hva'? Louise er 28 år og single. Hendes overvægt skyldes først og fremmest, at hun spiser helt forkert og på de helt forkerte tidspunkter. Louise har været på flere slankekurer, men uden held. Mad er ganske enkelt Louises allerstørste problem. Hvad spiser du til morgenmad, Louise? Nede på arbejde spiser jeg en københavnerbirkes og en kakao. De har på et tidspunkt lavet nuggets, og så bliver jeg afhængig af dem og spise dem hver dag. Pomfritter og burger. Og oven på køleskabet kan jeg se, der ligger et par sodavand. Ja. Hvor meget cola kan du drikke på en dag? 3 liter. Louise, jeg tror godt, du må lukke igen. Vi er nødt til at få det her køleskab fyldt op med noget fornuftigt, hva'? Ja, det synes jeg, der vil være en god. Louises krop har så hårdt brug for nogle næringsstoffer nu, at hun må simpelthen lære at spise rigtig mad. Så skal I langt om længe have noget mad. Og det første, I skal have, det er en appetitvækker. Det er en lille grøntsagsbouillon. Altså Henrik, nu ved jeg, at du er rigtig, rigtig sulten. Hvad tænker du, når du ser sådan en dukkehus-portion suppe her? Jamen, jeg tænker, at det er en god begyndelse. Er der nogen, der ikke kan spise portionen? Nej, det går lige. Jeg skal love for, det falder Der ligger en god bund, ikke også? Ja, kunne du finde på at gå hjem og lave den derhjemme? Suppen her? Det kunne jeg godt, men jeg vil nok savne kød- og melbollerne. Superskrumperne står sådan lige ude på afgrunden, og et par stykker af dem lever ikke om 10 år, hvis ikke de laver om på nogle ting. De skal simpelthen, nogle af dem, hjælpes sådan næsten som små børn til at finde ud af, hvad er det mad handler om? Hvordan lærer jeg at spise sundt? Så jeg vil sige, at de har kniven for struben. Så skal I have forret. Flere grøntsager. En fyldig salat med røget kalkun ovenpå. Det er jo imponerende, det her. 15 skiver rugbrød. Det er lidt ristede græskarkerner. I selv vælger, om I vil bruge en lille smule af jeres kalorieration på det. Men omvendt synes jeg jo, at det er vigtigt at fremme den gode smag, ikke også? Så er kokken klar med hovedretten til jer. Og det er grøntsagsfrikadeller, der er brugt halv kød, halv grøntsager. Så har I gjort jer fortjent til dessert. En æbledessert med græsk yoghurt rørt op med vanilje. Se, om I har lyst til det. Ja, jeg tror, er det ikke en dessert, det der, eller hvad? Nej. Det ser det bare. Hvad er der vej? Jamen, jeg tænker bare, nu vil jeg fandme have noget, der er federe. Ja. Altså, helt ærligt. Ja. Noget is. Noget is? Ja. Ligegyldigt hvad, bare is. Altså, for mig er det da ikke dessert. For mig kunne hun stikke det her til morgenmad og sige, værsgo, Louise. Ja, prøv at lugte til det. For mig lugter det af kold skål. Er det ikke også pragtfuldt? Kold skål. Nej. Ja. Margrethe, hvad siger du? Er det en dessert, det der? Yes. Det er dessert. Det er det bare. Ja. Ved I hvad, det er 0,1% græsk yoghurt. Det er ligesom mager som skummælk. Hvis I var kommet med en fed isdessert, ja, så er alt det, vi har trænet i de 2 dage, det har været spildt på sådan en. Det er rigtigt. Er du klar over det? Sådan er jeg begyndt at tænke. Jeg trænger til min is. Jeg må ikke ryge. Jeg må ingenting. Jeg vil have min is. Jeg må få en knus. For en pige som Louise er det jo rigtig, rigtig svært at få lagt sin kost om. Jeg kan godt forstå, at Louise ikke er i godt humør, for det kan man simpelthen ikke være på det, Louise kører indenbords.
Superskrumperne skal nu lægge deres madvaner fuldstændig om, og Anne har udarbejdet en detaljeret kostplan, som hver skrumper skal følge. Superskrumperne skal nu stå på egne ben med hensyn til kosten, og første opgave bliver at lave grøntsagsfrikadeller med bulgur. Troels, Ja? du skal hjem og lave grøntsagsfrikadeller. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Jeg har lige den der hørte med børn og grøntsager, ikke? Altså, enten skal man sige til dem, at der er grøntsager de her frikadeller, ikke? Og sådan er det bare ikke. Prøv nu lige at smage på dem, ikke? Eller også så skal man skjule det væk. Det bliver lidt svært at skjule de der gulerødder, tror jeg.